Hej og velkommen til denne lounge, hvor Lene vil fortælle lidt om efteruddannelse her i Autopilot. I har jo hørt efterhånden, men jeg opsummerer lige igen vores små retningslinjer her i loungen. Vi optager den, så den kan blive lagt ud på vores hjemmeside, så I jo kan gense den, eller jeres kollegaer kan se den her lounge. Bare roligt, det er selvfølgelig kun Lene og jeg, der bliver optaget, så I skal ikke være bekymrede for det. En lounge er ikke kursus, og det er heller ikke noget konsulenthjælp. De emner, vi dykker ned i, de er meget overordnede og generelle, så de bliver altså ikke specifikke ned i detaljer, virksomhedsdetaljer. I må selvfølgelig rigtig, rigtig gerne stille spørgsmål undervejs. Det kan I gøre ned i Q&A, der er nederst på jeres skærm. Så skal vi nok forsøge at besvare dem senere. Og i den mail, der vil blive sendt ud her senere i eftermiddag, der skal der nok komme svar på alle spørgsmålene. Ja, og velkommen til. Jeg tror, det var det, jeg ville sige herfra. Så vil jeg egentlig bare give ordet videre til Lene, så du kan fortælle lidt om efteruddannelse. Jeg slukker lyd og mikrofon. Kamera. Mange tak for det, Signe. Godt. Som Signe også sagde, så handler det i dag om det modul, som Autopilot har til at styre de efteruddannelsesmidler, der er beskrevet i arkitekternes overenskomst. Det kræver en helt bestemt licens for at åbne for det her modul. Så hvis I ikke har den licens allerede, så kan I ikke se de skærmbilleder, som jeg går ind og viser og demonstrerer i. Men Signe kan hjælpe med at anskaffe dem, hvis det har interesse. Jeg vil forklare forudsætningerne for, hvad der skal til, for at det kan køre. Jeg vil forklare, hvordan bruger man det sådan helt i det daglige, og så nogle lidt mindre almindelige situationer, og så vil jeg også snakke noget om afrapportering. Hvor kan man se midlerne henne, både som medarbejder og som administrativ medarbejder? Så det er det, jeg sådan helt overordnet sagt set vil gennemgå i dag. Jeg starter med at vise, hvordan er det sat op, når det kører. Og så skal jeg lige finde og dele basis. Der. For det er herinde, vi starter. Der er nogle forudsætninger, der skal være på plads, for at det kan lade sig gøre. For det første, så skal efteruddannelsesgrupperne være sat op. Det gør man herinde i basis, dimensioner og så medarbejder. Og der har jeg uddannelsesgrupperne. Det er herinde, man definerer, hvor meget bliver der tildelt per måned, og hvor meget af det der månedlige beløb skal der i den egen pulje. Resten ryger automatisk i fællespuljen. Det er vigtigt lige at huske, at selvom der kun står et felt for egen andel, så kan programmet godt regne ud, hvad der skal så i fællespuljen. På et tidspunkt var der forskel på, hvad arkitekter og konstruktører fik tildelt. Derfor har jeg i den her database to forskellige uddannelsesgrupper. Men man kan sagtens bare sætte det samme beløb ind. Der er også mange, som vælger at have en tredje uddannelsesgruppe til partnere eller administrative medarbejdere, hvor der så bliver tildelt 0. Det handler om, at de ikke optjener midler, typisk administrative medarbejdere og partnere. Men i nogle situationer, som jeg vil komme ind på senere, der kan det være praktisk for dem at have mulighed for at indgå i det her apparat. Det kommer jeg også mere ind på, hvordan og hvornår det er praktisk, og hvordan man styrer det. Men lige allerførst, en af de helt grundlæggende ting, der skal være på plads, det er de her uddannelsesgrupper. Når det så er på plads, hvordan styrer man så, hvem skal have adgang til de her midler, og hvordan skal de optjenes? Det gør man inde på medarbejderkortet, inde i ansættelsesforholdet. Det her inde i organisation, medarbejdere. Og så tager jeg lige ham her. Og herinde i ansættelsesforholdet, der kan jeg se uddannelsesgruppe UG, hvilken en han har. Og hvis man opretter et nyt ansættelsesforhold til en medarbejder, som skal have adgang til det, så vælger man også bare uddannelsesgruppen ind. Det er et drop-down-felt, der ligger derinde. Sådan der. Det var
to forudsætninger, der skulle være på plads. Vi har ansættelsesforholdet, vi har uddannelsesgruppe og tildelingssatsen. Det er på baggrund af det, at tildelingerne sker nemlig. Det næste, der skal være på plads, det er, at der skal være en fikseret efteruddannelsessag. Det er herinde stadigvæk i basis, organisation fiksering. Der er der en sag til efteruddannelse her. Det, at den bliver fikseret herinde, det gør, at der er en hel masse af de her ekstra funktioner, som bliver aktiveret for det her sagsnummer. Hvis man gerne vil have at planlægge det, der bliver planlagt i efteruddannelsessagen inde i timesiden, at det skal overføres videre til planlægningen og ind i fraværsplanen, så skal man lave en dobbeltfiksering. Så skal den ligge som valgfri intern 1 også. Ellers, så skal, hvis man ikke laver den der dobbelte fiksering, så skal det planlægges inde i planlægningsmodulet, og det kommer ikke ind i fraværsplanen. Så det er lige en lille finesse, og man skal have i baghovedet. Og så til sidst, så skal det her timeforbrug på efteruddannelsessagen, det skal også koste noget. Så det gør vi inde i prislisten. Når man har efteruddannelsesmodulet, så inde i den generelle prisliste, der vil der være en ekstra kolonne, der hedder kostpris efteruddannelse, og den skal udfyldes. Som regel, de eksempler, jeg har set, der ligger den der kostpris efteruddannelse lige lidt lavere end den debiterbare kostpris, men vi har ikke en formel til, hvordan det bliver regnet ud. Så det kan jeg ikke svare på. Nu kommer jeg lige tilbage til det der med administrative medarbejdere og partnere i forhold til dem, der optjener midler. Hvis en administrativ medarbejder eller en partner har noget efteruddannelse, så er det jo ikke fair, at de lægger deres timer og deres omkostninger på den samme sag som dem, der optjener midlerne. Fordi hvis de ikke optjener noget, så skal de andres midler vel i bund og grund ikke bruges til at dække deres omkostninger. Så derfor ser vi tit, at der er to forskellige efteruddannelsessager. En til dem, der er dækket af overenskomsten, og en til dem, der er uden for overenskomsten. Sådan at man egentlig styrer det her regnskab stringent inde i efteruddannelses, det her modul her, mens dem, der ikke optjener midler, deres bliver så kørt helt udenom. Det er simpelthen for, så er man sikker på, at det hele passer. Så derfor er det også vigtigt for partnere og administrative medarbejdere lige at holde tungen lige i munden, når de skal aflevere f.eks. timer på efteruddannelse, og sørge for at få det lagt på den rigtige sag. Fordi hvis de lægger det på den der fikserede efteruddannelsessag, så vil det påvirke de her midler her. Det kan man jo afhjælpe ved at kalde det to forskellige ting. Måske kunne den ene sag hedde efteruddannelse, ikke overenskomst, og så den anden bare efteruddannelsesmidler. Sådan noget i den stil. Det er i hvert fald det, vi tit ser, at folk vælger at gøre. Sådan. Det her, det var lige det første lille del om, hvordan opsætningen skal være, og hvad der skal være på plads for, at det her kan fungere. Næste punkt, det er at vise sådan den daglige brug. Hvad gør man? Og så skal jeg lige have skiftet delingen og have den flyttet over i administrationsprogrammet. For det er nemlig derovre, det foregår. Det daglige arbejde. Og hernede i bunden, der er der en knap, der hedder efteruddannelse. Og det er herinde, det er sådan almindelige vedligehold foregår. En gang om måneden, så skal der laves en tildeling af de her efteruddannelsesmidler. Og det foregår her i den her tildelingsknap. Herinde, det du skal bide mærke i, det er, herover er der en dato for sidste tildeling, 30.11. Hvis jeg prøver på at autoudfylde kladen her, så får jeg en fejlmelding på, det kan jeg ikke. Det er allerede udfyldt og afleveret. Fint. Der er ikke noget i vejen for at udfylde og aflevere
i god tid. Man kan sagtens for eksempel i starten af måneden udfylde for den måned, vi er i, og så bare aflevere det, så er det gjort. Der er ikke noget, der spærrer det, og det er faktisk best practice at få det gjort i starten af måneden. Fordi, nu kommer der lige et lille tip. Den her autoudfyldt plade knap, den tager alle de medarbejdere, som har en efteruddannelsesgruppe på, og ser på deres normtid, og på den her sats her, man ser op i toppen, og så beregner den, hvad skal det, den her medarbejder have tildelt i den her måned. Hvis de er på deltid, så får de et lavere beløb. Den kigger også på, jamen hvad nu hvis medarbejderen starter midt i måneden, så får de også et tilsvarende lavere beløb. Men autoudfyld-knappen, den fungerer kun, hvis der ikke er afleveret andet i den måned. Så hvis der af en eller anden grund er brug for at lave en regulering i puljerne, så er det vigtigt lige at lave tildelingen først. Reguleringerne, dem kommer jeg tilbage til lidt senere. Når man så har tildelt beløbet for måneden, så vil det automatisk poppe ind i medarbejderens timeseddel ind i puljen på den dato her, når den dato bliver afleveret. Den står også herover. Så skal jeg lige se, er der noget, jeg har glemt? Det er der ikke. Det her, det er tildelingerne. Hvordan putter vi midler ind i puljerne? Men medarbejdernes forbrug, hvor kommer det så fra? Ja, timeforbruget, det kommer fra timesiden. Det er en medarbejder afleverer af timer på den her fikserede efteruddannelsessag. Det kommer ind i det her system, sådan at det kan blive trukket ud af det indestående medarbejderne har i puljen. Der kan også være andre former for omkostninger. For eksempel fakturaer på noget kursus, eller nogle billetter, eller sådan noget. Nogle bøger, det hører vi også tit om. Det registrerer man helt almindeligt herinde i registreringskladen. I den her sammenhæng er det meget vigtigt at vælge, hvem det er, der har haft den her udgift. Jeg prøver lige at registrere en, bare for at være, bare så I kan se, at det er sådan set meget nemt. Og så omkostnings-ID, der tager jeg lige bare sådan en diverse en ting her. Og så er det endnu flere bøger. Og så siger vi bare sådan der. Og så afleverer kladen. Ja, det vil jeg gerne. Nu har jeg registreret en omkostning på den der efteruddannelsessag, og den vil jeg kunne se hernede, hvor jeg så skal fordele forbruget. Det er også en af rutineopgaverne, nemlig det her med, vi har lavet tildelingen, omkostningen er registreret, men det skal også trækkes ud af de her midler, ud af puljerne igen. Og det gør jeg herinde i fordelingen af forbruget. Der er så to former for forbrug her. Jeg har noget, der er timer, og jeg har udlæg. Jeg har nogle udlæg, der har initialer på. Jeg har nogle udlæg, som ikke har initialer på. Den simple måde at gøre det på, det er dem, der har initialer på. Det er det nemme. Der er, jeg kan markere en flok af nogle timer. Sådan der, dem her. Det er alt sammen timer. Hvis det er dem, jeg vil lave fordelingen på, så de bliver trukket ud af puljerne, så trykker jeg på den knap herop, egne timer og udlæg. Så flytter de ned i kladen i bunden. Det, jeg skal tage stilling til hernede, det er fordelingen mellem egen pulje og fællespuljen. Det vil sige, hvis det er noget, som det er medarbejderen, der har udbytte af, og medarbejderen selv har ønsket, så giver det mening, at det er medarbejderens egen pulje, der også skal dække det. Og så skal egen procentsatsen være 100. Trykker jeg bare på den her beregn egen andel, så bliver der sat 100 ind her i den her kolonne, og så kan vi se, hvor meget bliver så trukket.
Det vil jeg så ikke lige nu. Dem der vil jeg lige have væk fra kladen. Fordi de skulle noget andet. Men nu ser jeg på dem her. De er okay. Dem afleverer jeg bare. Nu er de trukket ud af puljen. Og den måde, det bliver markeret i autopilot, det er, at de faktisk står som afskrevet. Så hvis man kigger ind i fakturforslag eller ind på forbrugsstatistikken, så de her timer, som jeg har lavet fordelingen på, de står som afskrevet. Jeg kan også se de fordelinger, jeg har lavet ved at gå herind i arkivet. Der ligger de, sådan man kan spore dem. Jeg går lige tilbage i den her afventerbehandling igen. Og så skal jeg lige glade videre. Mine noter. Det kan også være et spørgsmål om, at der måske er en eller anden form for udlæg, som medarbejderen selv skal betale for. For eksempel den her. Der er nogle bøger her. Og den lægger jeg ned i egne timer og udlæg, og beregner egen andel, og så afleverer jeg kladen. Så er den også markeret som afskrevet, og den ligger inde i arkivet, så den er klar. Så man kan se, at den er klar. Så her ligger der stadigvæk en masse timer, som kan fordeles, men det vil jeg ikke lige gøre lige nu. Det er der ingen grund til, at I ser igen og igen. Der er den ting ved det, at timer, de kan kun fordeles via den her klade hernede, det vil sige mellem egen pulje og fællespuljen. Timer, de kan ikke fordeles over flere medarbejdere. De skal altid hernede omkring. Det er noget andet med udlæg. Nogle af udlæggene har initialer på, og nogle af dem har ikke. De udlæg, som har initialer på, dem kan jeg køre herned og lave den her simple fordeling på. De udlæg, der ikke har initialer på, dem vil jeg godt lige gemme lidt til senere. Fordi der er lige et spørgsmål, jeg godt vil gøre opmærksom på. Hvordan definerer man hvad helt præcis, hvad der skal dækkes af de egne midler, og hvad der skal dækkes af fællesmidlerne, eller om der måske er en eller anden balance imellem de to? Det jeg hører, det er, at nogle gange kan en tegnestue godt have brug for en eller anden kompetence i sine medarbejdere, og så kan man bede en eller anden medarbejder om at tage det der kursus. Og så er spørgsmålet, jamen, er det så fair, at medarbejderens egne midler skal dække det her kursus, selvom medarbejderen måske i virkeligheden ikke er så interesseret i den her kompetence. Og så kan man jo lave en eller anden aftale om, hvordan man vil fordele det, eller man kan vælge, at det er tegnstuen, der betaler. De der fællesmidler, de bliver også tit brugt til at dække studieture, hvis nogle medarbejdere skal afsted sammen og se på et eller andet, eller samle inspiration et eller andet sted. Og så vil det også typisk være fællesmidlerne, der dækker de omkostninger. Men hvad så, hvis partnere eller administrative medarbejdere deltager i sådan en studietur? Hvor skal den omkostning så lægges? Det er jo også noget, I skal snakke om. Der kan jeg ikke give sådan et fint og firkantet svar. Det er bare sådan en overvejelse, I lige skal have i baghovedet, når I nu sidder i den her situation, og afgøre med jer selv, jamen, hvad synes I er mest fair? Godt. Det var lige det, der hørte til den daglige, og det, vi stod på igen og igen. Nu går jeg videre til næste emne, den her med den lidt mere komplekse fordeling. Så nogle af de der situationer, der ikke optræder helt lige så tit, lidt sjældnere. Hvad nu, hvis der er noget, som hører til sådan en studietur? Nogle udlæg, der skal fordeles, måske mellem flere medarbejdere, eller måske bare har med fællespuljen at gøre. Det jeg gjorde, det var, at jeg valgte aktiviteten herop. Så bliver det sorteret ned, sådan at det, der ligger på den aktivitet, er her sammen. Timerne kan ikke gøre noget ved lige nu, de skal herned. Men de her udlæg her, der kan jeg bruge den lidt mere kompliceret fordeling.
da jeg markerede dem her, så blev den her fordeling på flere medarbejdere knap. Den blev tydelig. Det var den ikke lige før. Så der går jeg ind. Det jeg ser her, det er udlæggende nedad. Og henad, der ser jeg de medarbejdere, der er bemandet på den her aktivitet inde i planlægningsbilledet. Uanset om de har afleveret tid på den eller ej, så bare det, at de er bemandet på aktiviteten, så vil de blive vist her. Det her billede, det skal man bruge til at vurdere, jamen, skal det være 0% egensats, sådan det er fælles puljen, der dækker det hele. Det kunne godt være. Og hvis jeg trykker fordel beløb, så kan man se egenandelen hernede. Den er tom. Så det hele bliver til fælles andel. Det bliver så fordelt ud mellem medarbejderne. Det kunne måske også være, at der er en, der har lagt bil til at køre et eller andet sted hen sådan at med nogle kolleger. Og så kunne det være, at personens kørsel skulle fordeles ud mellem de der kolleger, fordi de skulle afsted på det samme kursus. Men fordi det er et kursus og ikke noget, som tegnestuen har fordel af, jamen, så kan det godt være, at det er 100% egensats, og så sætter man bare det, og så rykker beløbet op i egen andel. Lige i den her situation, der har jeg kaldt, at det var en studietur. Så jeg sætter det hele i fælles. Og hvis det er det, jeg vil gøre, så trykker jeg bare på aflevere. Og så er de væk fra listen her, og jeg kan se dem heroppe i arkivet. Godt. Det var sådan lige den her del. Om hvor det er sådan den der lidt mere komplicerede ting. Hvis jeg vil ophæve fordelingen af det igen, så skal jeg bare markere den, og så trykke på tilbageføring. Så bliver det hele rykket tilbage i afventerbehandling, og så kan jeg lave det om. Ja. Hvad så med afrapporteringen? Det gør man hernede i statusudskriften. Den skal lige have lov at åbne. Jeg kan se en sum, og jeg kan se her i første omgang, jamen hvad har de optjent? Det, i den her situation, der har det kørt i 2 år på det her, så de har nået at optjene en masse, men jeg har ikke lige fået lagt så meget forbrug ind. Så derfor er forbrugsbeløbet ikke så stort. Der ligger også stadigvæk en masse forbrug, som ikke er fordelt. Hvis jeg trykker på vis detaljer, så kan jeg se alle tildelingerne, og jeg kan se alt det, jeg har trukket ud, de der timer og så videre. Jeg kan også gå over i fællespuljen og se. Der tror jeg lige, at jeg slår detaljerne fra, for de er ikke så relevante. Her er det jo sådan mest summen, der er relevant. Den skulle gerne passe med det, I ser inde i jeres økonomisystem, hvis I har en konto til efteruddannelsesmidlerne derovre også. Men i hvert fald, der ser man det, de optjener hver måned, og de der 3.000, det var det, jeg trak ud for de der udlæg, jeg lavede den fælles fordeling på. Og så er der den der saldo tilbage. Hvis jeg går her tilbage til personlige puljer. Herinde, for hver linje, for hver medarbejderlinje, det kan medarbejderen også selv se inde på sin timeseddel. Altså som om der var sat tidsskift ind. Hvis Frank her går ind på sin timeseddel og i print, og så efteruddannelsesregnskab ind i Windows, så kan han se det her, og han kan også se detaljerne. Men han kan kun se fra sig selv. Inde på webtimesedlen, der kan han se bare saldoen. Alle detaljerne kan man ikke slå til derinde, for det er der simpelthen ikke plads til. Men han kan se saldoen, som den er lige nu. Den står dernede i nederste højre hjørne, lige der, hvor de der overtidsregnskaber også er. Hvad har man af til gode havne for ferie og afspacering osv. Der står der også efteruddannelsesmidler. Styrken ved det her, det er, at her kan medarbejderne selv følge med. De kan se, hvor meget de har optjent måned for måned for måned.
og de kan se, hvor meget har de, og har de råd til at tage på det her kursus, de måske godt kunne tænke sig, eller købe den der bog, eller hvad det nu måtte være. Så sparer det tit administrationen for en hel del henvendelser. Kan du ikke lige fortælle mig, hvad jeg har? Det kræver jo så af administrationen, at man får lavet den der tildeling om hver måned, og at man får trukket det der forbrug ud af puljerne, lavet den der fordeling ret hurtigt efter, at det er lagt ind. Ellers så vil medarbejderne begynde at mistro den her saldo igen, og så er man tilbage, hvor man startede. Så det der administrative arbejde med at tildele puljer og trække ud igen, det skal man sørge for at have opdateret. Ja, det var lige det, jeg sådan helt kort ville sige om afrapporteringen. Så den lukker jeg ned igen. Så er der sådan nogle særlige situationer, som man ikke kommer til at have så tit, forhåbentlig. Men som alligevel lige er rar at vide, hvordan skal jeg håndtere det. For eksempel så vil jo nok komme i en situation, hvor en medarbejder fratræder en medarbejder, der har adgang til de her puljer. Det er også noget, vi håndterer herinde i administration. Og det er bare inde i tildelingen i stedet for inde i fordelingen. Det er jo sådan, at når en medarbejder fratræder, så har de et vis mængde tid til at bruge de midler, de har opsparet hos jer. Og inden for den periode, så kan de bare sende fakturaen på deres kursus, eller bøger, eller whatever, til jer. Når I får sådan en faktura ind, så er det ikke nødvendigt at lave sådan en registrering og så en fordeling. I kan nemlig også bare trække det direkte fra puljen ved hjælp af en regulering. Og det er nemlig, fordi i tilfælde af sådan noget kommer, at det er vigtigt at lave tildelingen i starten af måneden, for ikke at spænde ben for sig selv. Lad os sige, der er en, som har haft noget forbrug i sidste måned, lad os sige den 20. i 10. Og det er så, ja, okay. Sorry. Jeg skal lige have listen over initialer. Lige nu og her, der har jeg ikke nogen i den her database, der er fratrådt og som havde ret til det. Så derfor vælger jeg fra listen. Hvis det er en fratrådt medarbejder, så kan man bare skrive initialerne i feltet her. Og så vil den sige, jamen den her medarbejder er fratrådt, er det den, du vil bruge? Og så kan man sige ja eller nej. Hvis det er et forbrug, som i form af en faktura, medarbejderen har sendt, så skal det jo trækkes ud af egen puljen. Og lad os sige, det er 800 kroner. Og så er det forbrug fra faktura fra 13 medarbejdere. Sådan der. Så har jeg lige skrevet lidt noter til mig selv, så når næste gang jeg kigger inde i statusudskriften, så ved jeg, hvad det her dækker over. Og så er det bare at aflevere. Så er det gjort. Det kunne jo også være, at I har ansat en medarbejder, som har midler med fra en tidligere ansættelse. Og der er også to måder at håndtere det på. I kan jo vælge bare at få sendt fakturaen direkte til det sted, hvor de var ansat før, og så lade dem styre det. Der er også nogen, der vælger at gøre det på den måde, at de så laver en manuel faktura på det her beløb til den tidligere ansættelsessted. Og så egentlig, når de penge bliver betalt, så lægger de beløbet ind her. Så kan det være måske den 20. i 11. Og så skal jeg lige have nogle initialer. Og så er det måske 1200 kroner, der kommer ind i puljen. Det er bare vigtigt, hvis man gør det på den måde, og så trækker pengene hjem fra den tidligere ansættelse, så er det også vigtigt, at den omkostning, som svarer til det der, den skal jo så lægges ind som en registrering, og den skal fordeles, og så videre. Så det er jo lidt et spørgsmål om, hvor meget administration gider I. Der er to måder at køre det på, det er op til jer. Så
Vi har også en situation, hvor det måske er en medarbejder, der ikke har brugt sine midler rettidigt. Der er nogle regler, jeg kan ikke helt huske perioden. Men der er noget med, at hvis man ikke får brugt sine midler inden for en vis periode, så overgår de til fællespuljen, eller det kan man vælge at gøre. Det er ikke noget, man skal, men det kan man vælge. For at håndtere sådan en situation, så skriver man så en dato, og den initialerne på den medarbejder, der har været en sløv padde, og så trækker man dem jo ud af egen puljen og lægger dem ind i fællespuljen. Sådan der. Så det er der simpelthen ikke så mange ben i. Det er bare lige at have i baghovedet, hvad er det, jeg vil opnå? Det her, det flytter fra egen pulje over i fællespuljen. Og afleverer den. Sådan der. Der kan også være sådan en, nu vender jeg lige tilbage til noget, jeg sagde i starten. Der kan være en situation, hvor en administrativ medarbejder måske har brugt timer på at planlægge en eller anden form for uddannelse, noget studietur eller et eller andet, for de medarbejdere, der er dækket af det her system. Hvad så med den administrative medarbejders timer? Hvem skal betale for dem? Er det de her fælles midler? Eller er det de individuelle medarbejderes midler? Eller er det tegnestuen, der betaler for dem? Det er op til jer at finde ud af, hvad I synes er mest fair. Hvis I vælger, at fællespuljen skal dække de der individuelle midler, de der timer, som den administrative medarbejder har brugt, så er det vigtigt, at den administrative medarbejder, som bruger tiden, har den der uddannelsesgruppe uden tildeling på sig. Fordi når personen så registrerer tiden på den fikserede efteruddannelsessag, så vil de nemlig i timer der komme her ind i fordeling af forbruget, og så kan man køre dem ned i bunden og så bare fordele. Men hvis man så derimod synes, at det skal være de medarbejdere, der deltager, deres individuelle midler, der skal dække det, så er vi nødt til at tage sådan lidt en omvej. For vi kan ikke lave den der fordeling over flere medarbejdere på timer. Der er vi nødt til at lave en mellemstation, hvor vi først laver hernede fordelingen over i fællespuljen. 100% i fællespuljen. Og så ligger omkostningen der sådan midlertidigt. Og så går vi bagefter heroppe i tildelingen og laver en regulering. For hver af de her medarbejdere, der deltager, så laver vi sådan en linje her, hvor vi trækker den medarbejders andel af det der, den der timepris ud af egen pulje, og så lægger det ind i fællespuljen. Ja, det kan jo være, at det er 800 kroner, som vi skal trække ud for de timer, og så lægge dem over i fællespuljen. Og det var så til dækning af en timer planlægning af tur. Og så kan man lave en fuldstændig identisk linje for de andre medarbejdere, der også skal spytte lidt i kassen for at dække de der timer. Og så er det bare at aflevere kladen. Så det kan være, at de får 4 ens linjer, bare med forskellige medarbejdernavn på. Sådan der. Ja. Det var det. Jeg skulle lige tjekke, at jeg havde nået igennem alle mine emner. Og det har jeg nu. Det var sådan helt, helt kort, præcis to the point. Hvordan håndterer I de der mest almindelige situationer, som man render i omkring det her efteruddannelse? Hvordan skal man gøre, og hvad kan man overhovedet? Hvad er det for spørgsmål, vi som regel hører herinde også? Hvilke speciale situationer kan man rende ind i? Så kom jeg tilbage. Tak for det, Lene. Det var super spændende at høre lidt om.
Vi håber også, I har nyt det, selvfølgelig. Den her lounge, den blev optaget, og som jeg sagde før, så bliver der sendt en mail ud her i eftermiddag med optagelser. Og nu kom der godt nok ikke nogen spørgsmål ind lige nu, men vi bliver hængende lige lidt endnu. Så hvis I lige har nogen, så må I endelig lige skrive dem, så skal vi nok få dem med. Skulle I have lyst til at komme i gang, så tilbyder i gang med efteruddannelse, så tilbyder vi en-til-en mentor sessions, hvor Lene hun hjælper jer med at komme i gang med det. Det må I endelig skrive, hvis det er noget, I kunne have lyst til. Jeg vil lige minde jer om, at næste lounge jo ikke ligger den sidste torsdag i måneden. Det er nemlig mellem jul og nytår. Det ligger allerede den 9. december. Og her vil Sita fortælle lidt om årsreminderen og gennemgå den. Ja, jeg tror egentlig, det var det. Lena og jeg, vi bliver lige hængende lidt endnu, så I kan få stillet jeres spørgsmål. Og så vil jeg bare sige tak for i dag. Vi ses næste gang.